Mit navn det er Tørk Furhauge, og jeg er direktør i Naturfagsgruppen, som producerer økologiske læskedrik og øl og spiritus her på Østfyn, omkring 140 km fra København. Lige nu er vi på Ørbæk Bryggeri, som er bygget i 1906, og som i 1997 blev overtaget af Niels og Nikolaj Rømer, fordi de ville producere verdens første økologiske sodavand. Vi har 30 ansatte i vores virksomhed, deltids og fuldtids. Meget forskellige mennesker med forskellige baggrunde, forskellig nationalitet. Selvfølgelig overvægt af det fynske, der er mange lokale her. Og vi forsøger også at være en arbejdsplads, der har plads til mange forskellige mennesker, og også nogle med udfordringer. I samarbejde med myndighederne forsøger vi at få plads til det. Forsøger så vidt muligt at købe fra lokalområdet. Vi har Ørbæk Mosteri, her vores nabo, som leverer en stor del af vores frugt, juice, safter. Vores overordnede mission i Naturfagsgruppen er at producere fantastiske, velsmagende produkter i harmoni med natur og miljø. Og vi har også lavet en masse lidt specielle initiativer for at fremme biodiversitet. Viser vi nogle sjældne og fredede dyr på vores etiketter, for eksempel en grøn mosaikguldsmed, som der er på den her lemonbrus. Og for hver 100 flasker, vi sælger i Danmark, så donerer vi gennem den Danske Naturfond til 1 kvadratmeter vild natur, som bliver genoprettet rundt omkring i landet. Det er omkring 250.000 hvert år. Indtil videre har vi frikøbt 70.000 kvadratmeter rundt omkring i Danmark. Og boblerne i vores sodavand, det er faktisk egenproduceret økologisk CO2, som er til overs fra vores ølproduktion. Så på mange måder forsøger vi at producere i harmoni med natur og miljø.